Santander smækker den ind. Superkasse fra Federico Santander. FC København tager teten i kvartfinalen mod Randers. Oj, så er det pludselig Santander, der kommer fri. Santander udligner. Kæmpe fejl af Jeppe Tversgaard. Gregus, den kommer tæt. Haldorsson får ikke fat i den der. Federico Santander stiger til værs. Falk, det er udmærket. Santander med en verdensklasse afslutning. Han har lige fået gardinerne til at plaffe. En gang, den vender ned.